politiets egen skyld må du aldrig nogensinde sammenligne dem med hjemmeværnet. Det lyder altså det også som... Det nok ikke godt fra. Der er nogle ting, der... Det virker ikke som, de er på linje der. Det tror jeg heller ikke, de er. Altså, nej. Oh, I like! Fuck! Er I klar over, at vi kommer op mod tier 10 med det her? Hvad fanden? Med det her setup, der kommer vi op mod tier 10. Ja, jeg tager gerne en Montana on. I Montana, du, not a problem. Ej, gale. Ja, gale, jamen, det er papir. Og nu må du holde op, vi har været i mange tier 10 kampe i dag. Du ja, det har vi da. Har du set, hvordan det er gået? Altså, der ligger jeg og vrider mig som en regnorm. Vi siger intet. Jeg kan jo ikke, altså, jeg kan jo ikke tåle. Bare de kigger på mig, så kendrer jeg jo. Det der death stare, der lige før du bare smelter bare med det. Ej, det er jo lækkert, det her. Ah, det er vi the big boys on the block. Og der er hvad der er. Yes, sir, der er en carrier. En der er to, altså, ja. De har en, vi har en Chicago. Jamen, vi er gode til at spise fly, så... Come, boys, come. Gerne kom mod mig. Come with me, bro. Jeg tror altså... Med min 99 AA rating, så må de meget gerne komme til mig. Du har hvad? 99. Jeg har plus 20 i modul, og så har jeg basic og advanced fine training. Altså, jeg kan se, at du har 75. Ja. Yeah. Søren. No, nu ser den 87. Hvad fanden? Når jeg kigger på Peters, så siger den 90. Nå. Det er artillery. Nej, AA defense. Whatever, det er ret godt 9. På begge sider. Nå, ja. Vi går A1. A1. Og alt andet end A. Nej, ikke A. Hvad er det så, når du siger anti-R? Ja, det var også fuldstændig forkert, da jeg sagde det. BC-stykker. Skal vi ikke sige, at vi går den vej? Jo, tak. Ja, det der A, det er godt. Lemmingitis, du. Det er det, jeg kalder det. Lemmingitis. Ja. Turpets, Colorado, Nagato. Det er nogle dejlige bløde skib, de har alle sammen. Altså, jeg holder mig bare på god afstand. Sådan 18-19 km. Prøv at se, hvor mange slags... Okay, det har vi så også. Det er meget så forkert. Vi har mange destroyers. Helt en mere end dem. Ja. Og så har de en Mikhail og en... whatever. Ja, Pensacola og York, det er jo ikke noget at snakke om. Pensacola, det er et flydende citadel. Ja, det er nemlig. Det er amerikanske papirskib, ud over Atlanta. Du skulle have set, jeg mødte en Atlanta i den her. Jeg gav ham lige 8 citadel på en gang. What? Duk. Jeg tog lige 2 salver, så var han væk. Ej, det var også meget klods hold, var det ikke det? Jeg var en 6-8 kilometer. Men altså, han regnede jo bare ned med sin HE og tænkte, så bruger jeg en repair med det samme. Så er det også, man bare tænker, hvorfor bruger en HE i den situation? Ja. Det er faktisk rigtigt. Altså, jeg har shreddet i Ayoba og lignende i min Atlanta med AP på samme afstand. Okay, der er altså lige lidt trafik på kryds og tværs her. Namaki? Det er udmærket skib, det og selv op, også på klodshold. Ikke? Der er en, apropos Pentacola. Jeg kan ikke se nogen af dem. Nå, jeg kan godt se ham, men jeg tvivler på, at 17 sekunders flight, what the fuck? Har du 17? Ja. Jeg har lige sendt min spotter op. Men jeg må eddermame lide det lidt. Nå, det er så her, vi skal konservere skuddene for... Ja, okay. Jamen, jeg ved ikke, hvad I skyder imod. Altså, jeg kan ikke se noget endnu. Nej, det kommer. Destroyer I se. Prøv ja. Blind shot, Citadel. Har du det? Jeg har lige fået Citadel. Den siger bare, at jeg har fået sætter. Jeg ved ikke, hvor meget skade jeg gjorde. Det så bare, der er et sætter der. Var det Pentacola, du... Formentlig. Jeg har lige ødelagt det. Hans mor er ødelagt. Fuck det. Jeg bliver hjemme i sengen. Der kommer torpedobomber nordfra. Der møder vi. Ja, det er jeg ikke i tvivl om. Men nu ved I de... Kutuzov. Og der var Pentacola. Yep, der var jeg et ham for, jeg ved ikke, 12.000. Nå, prøver vi igen. Go
så hurtigt med ham. Men jeg fyrer lidt ekstra, bare for at se, hvad der kommer ud af. Kan du, kommer du over øen? Ja, det gør du. Hold da op, Peter, du skal lige igennem. Det er du gal, de kan. Der er så en her, som har vurderet, så vi holder os lige lidt tilbage. Ah, han... Han drejer. Han ved godt, han er i et dårligt selskab. Ja, ja. Nå, så... Hvad er det? En York? En York, der følger efter ham? Der sker også en del hen ved A, så vi skal passe på. Oi, oi, nå, nej, der kommer alle de der små... Der kommer flyene! Flytingester til os. Hvilket de mægtigt gerne må. Der er den første fly, der er taget ned. Den første fly! Den første fly? Ja. Der er en nyanvendt derovre. Der kommer torpedobomber. Ja, men de er brugt alle sammen på vores carrier. Ja, jo, den overlevede, men det er vist det bedste, man kan sige. Er støm? Nå, derovre. Mikael Kutsov derovre, 14 km væk. Ja. Den torpedo der, den døde der. Alright, det bliver interessant op at se og B. Sejler han på grund? Kutuzov sejler på grund? Ja. Yes. Jeg har launchet på ham. Hoi. Hoi du. Nå, der er han der. Ah. Det var da ganske ineffektivt til deres skud. Der er en Citadel. 16.000. Nice. Jævren, pas på, har du lige foran os. Hvad fanden, har vi ikke haft nogen kills før nu? Whatever. Ja, I kommer nok lige til at battle med ham lige første her, så skal jeg nok være der. Hvad er Pensacola den første, ikke? Det er blødeste mål. Han er så lige 13 sekunder ude. Nakatoen, han kommer ind, han er 11 sekunder ude, så det er ikke fordi, det gør meget forskel, tror jeg. Ja, prøv lige en enkelt skud efter Pensacolaen. Ja, hvorfor ikke? Ja, lige præcis. Et skud holdt tilbage af et skudspilt. More or less. Ja, det er jo ikke fordi, de koster rigtig noget. Han drejer fra. Næste, Nagato. Den Nagato der, han er altså godt at komme med mit rock and hard place. Men der er altså to capsule til dem lige nu. Ja, men se jeg også lige om snart. Den der Hatsuharu, okay. Hvor var han på vej hen, kan I huske det? Ja, væk. Nå, okay. Jamen, det er skråt opad. Skråt op. Skråt op. Hvor var han på vej? Skråt op, okay. Færdig. Der er samme retning, der. Drejer hårdt. Kom ind igen, ellers var baby. Hvor var han på vej? Skråt op. Okay, fair nok. Godt var igen, altså. Kan du huske, at vi var på det her map? Sammen med... Hvad hedder det? 10. Med den der Mayoko, der gik på land. Nå ja. Jeg kigger på Nagatoen. Og vi har ikke kun én kære. Mest af hvad de har er VA. De er godt. Turn, you big... Og han har en fire kørende nu. Thank you. Og mest en fuser. The Pedantic Gamer. Okay. Corrado, York, der skal pilles ned. Der er en torp stadig. Hvem er inde i C nu? Fordi tiden I ikke kan cap. Der må være en destroyer. Der er en Hatsuhau derinde. Oh. Nå, der var han. Han er lige launch efter mig. Han er der. Ja, han er så der. Nu skal jeg se. Nå, Nagatoen blev træt af mig. Ja, Nagatoen hilser jeg på. Jeg har brug for hjælp med ham. Nå, whatever. Han er om bag en ø nu. Jeg tænker faktisk mere, at jeg koncentrerer mig om Pensacola, når jeg kommer forbi den ø her. Ej, du må meget gerne koncentrere dig om det her Taharu der, der er ved at prøve at nakke mig. Men han er jo i røg, hvis du spotter ham. Ja, det gør jeg også. Ja, det gør jeg også.
Der var han. Ah, han er bag en ø. Altså, Hardon er ved at dø nu. Jeg går lige armor piercing, fordi den her Pentacola, han skyder også på jer. På dig, Søren. Ja, yeah, see him. Eller, altså, I don't. Jeg er en tierpits derude. Han ligger tæt på. Nam. Ja, Pentacolaen. Ja, men jeg taler om tierpitsen, der ligger herude i vores side. Det var... Ah, så rammer han dog. Det er sjovt, som de der Cleveland's aldrig nogensinde kan få dem ned i health, men så snart de er ned under 1000, så kan de da godt lige ramme dem det sidste. Det sker bare gang på gang for mig. Man arbejder og arbejder og arbejder, og til sidst så kommer de lige. Ja, der er ikke nogen, der for fanden snapper til livet af den forbandede her tørre. Hvor er han henne? Lige foran mig. Du er... Han er lige præcis 100 meter foran hans detection range for mig. Der var. Ualmindelig dygtig, hvis jeg skal ramme ham på den afstand. Nå, okay, Søren. Så må jeg jo hellere gøre det. Ja, yeah, du er ikke nogen grund til at brokse, hvis du selv kan klare det, jo. de kapper B. Nå, det er for, jeg kan have det. Ja, Peter. Der er en tierpix, Ja, okay, han kan altså også bide. Åh, jeg gjorde en fejl der. I B. Nå, ja. Hvad siger du, Søren? Skal jeg koncentrere mig om den gartron, jeg har foran mig, skal jeg komme ind i B og hjælpe til? Bare, ja, det ved jeg ikke. Gør, hvad der er mest nyttigt for dig. Jeg vil nok sige B, fordi han har en destroyer efter sig, ham med Nagatoen. Ja, det var jeg. Så må jeg tage den brødside. Jeg arbejder på Turpitsen, Peter. Det gør jeg. 7.000. Fint. Jeg ser, om ikke jeg kan få en fire kørende på. 8.000. Okay, jeg skal se, at komme væk herfra. Jeg har en York i røven. Jorgen skal jeg nok hjælpe dig med. Han er derovre. Jo, tak. Come on, giv ham nu en fire. Lad mig få en fire på ham. Der var den. Nej. 13.000. Damn. Lort. Der er en Nagato der. Ja, jeg skulle lige til at sige, det er ikke en York. Den forvoksede York. Nej, heller ikke en tysker. De går efter vores Chicago. Ja, det er fint, så er det noget, jeg fokuserer på. Der var Nürnberg. Ja, okay. Hold da op. Se så. Jeg tror, det er Jorgen, der... Nej, det er Nagato, der kigger efter mig. Det er sgu en Jorgen. Nå, men han... Jeg ved sgu ikke, om jeg gider at spille den... Jeg venter på Nagato. Der er Nagato. Han er også ret. Jeg går ind mod B. Yes, me too. Vi er nødt til at cappe et eller andet herinde jo. Jeg har jo siddet deroppe på Nagato. Nice. Endelig bare sæt ham tilbage i... Eller sæt dem tilbage på enheder det. Slitter på Colorado'en. Kim Bing Bong, siger min granat, der rammer mig. Du har en Nürnberg, Peter. 13. Det, 12. Jeg løber sin vej. Ej, men for hurtigt. Næste, Colorado. Jeg går til HE igen. Hold da op, en black spike, jeg fik der. Ja, det samme her. Jeg synes også, den... Jeg havde givet lead på Nürnberg, men så lige pludselig teleporterede den lige tilbage til midt på skibet. Colorado Shells, de slog faktisk rimeligt. Shells derovre. Er det Colorado, I kører på nu? Ja, men jeg ved det. Jeg har mange... Den Nagato derovre, han skal altså også lige have lidt hjælp. Jamen, det var ham, jeg var efter førhen. Men også med Tuki. Jamen, der er to af dem, du. Der er to af dem.
Han drejer ind af Coloradoen mod os. Okay, så. Åh, Søren, det er Nürnberg derovre. Okay, hvem fokuserer vi på? Koloen? Eller Nürnberg? Jeg vil sige, at Nürnberg er den mest. Jeg tager bare koncentreret der, så jeres fejre bliver koncentreret af mig, fordi jeg er død alligevel. Ja, men jeg skal nok væk herfra. Jeg skal ud på afstand af der. Der er en Colorado, der er på vej ind fra den anden, fra syd. Lad os se, hvad jeg kan gøre. Hvor er resten af vores hold henne? Er jeg død? Jeg er sikkert Peter Næse eller noget sted. Nej, den der Vejl, han kigger da også lidt på mig nu. Det skal han ikke. Jeg sidder derude på koloen. Nice. Det vælter bare ned over dem. Jeg skal gå efter Nakatoren først. Du skal ikke vide, hvad sikkert lille kammerat. Coloradoen, der kommer ned fra A, tror jeg ikke, I behøver at koncentrere alt for meget om. Ned fra A? Nej, det, han får heller ikke min fokus lige nu. Det gør den der Nagato derovre. Der er en Mitsuki på vej ned mod ham. Han har selvfølgelig glemt at slukke hans AA. er det dig, Peter, der piller lidt på ham? Måske. I don't know. Honestly, I don't know. Altså, jeg kan fortælle dig, at hvis du kommer tæt på ham, så har han næsten ikke noget secondary på grund af min HP. Så du simpelthen pillede ham? Fuldstændig. Og der var lige en fire på ham også. Nå, hvad skete der? De vandt. Jeg tror, vi vandt. Nej, de vandt vist. Nej, vi tabt. Ja, for helvede. Det var edderbarme tæt på. Det gik ikke så godt. I to ligger der også bare klods op af hinanden. 269.000 ølbrikker. Og kæft, jeg gjorde 124.000 i skade. Det er noget af det bedste, jeg har gjort i lang tid. Ja, jeg er også godt glad. Ah! Det er lige før, det fortjener en nummer. Det gør det da. Jamen, jeg får jo stadigvæk 3.000 XP ud af det her, så det fortsætter vi der med. Det er udmærket gjort. Altså, den hedder næsten 80.000 nu, fri XP. 40.000 endnu. Nice.